Black lives do matter. Onsdag blev Banegårdspladsen i Odense fyldt med demonstranter. De demonstrerede for bevægelsen Black Lives Matter. En af demonstranterne var Eren, der går i 9. klasse. Det er fordi, at jeg går igen for uretfærdighed og diskrimination og had som en minoritet selv. Udover at demonstrere, holdt han tale for de fremmødte. Han vil inspirere andre unge som ham. Så de også vil bruge deres stemmer og komme ud og sige noget og ikke være bange for at sige deres mening. Eren håber, at demonstrationen kan gøre en forskel. Jeg håber, der bliver ændret noget over i Amerika, og jeg håber, folk indser, hvor frygteligt det er derovre, og hvor grusomt folk bliver myrdet derovre.